Goddag og velkommen til TV Coop. I denne udsendelse har vi følgende indslag. Anlægsgartner på arbejde i Coop. Midsommerfest ved spejderhytten. Når SFO holder ferie, hvor er børnene så? Vi bad en anlægsgartner kigge lidt på en gammel uplejet have for at høre, hvad der kunne gøres ved den. Og hvordan ser en have ud efter, at anlægsgartneren har været der? Susanne, hvad laver en anlægsgartner? Vi har jo en bred vifte af opgaver. Lige fra brolægning til og plantearbejde, opsætning af rækkeværk, plankeværk og espalier, pergola. Og sågar nogle gange har været ude at lave garager, en carport. Og nogle gange skal vi også afslutte med at male det, så vi laver alverdens ting. Vand i haven og alt, hvad man kan komme ud for i en have. Ja. Og der skal bruges en masse maskineri, skal der ikke? Jo, det skal der. Der er jo meget, der skal flyttes. Store huller, der skal graves. Og der skal køres meget grus ind ved alle former for belægninger. Så der er det godt at have noget maskineri, der kan tage det tunge læs. Ja, du fortæller, I et firma, hvor I hver især specialiserer jer i noget bestemt? Ja, vi kan som regel lidt af det hele, hver især alle sammen. Men vi har så også, at der er nogen, der er bedre til nogle ting end andre. Så vi har nogen, der kører på fast vedligeholdelse. Vi beskæftiger os jo inden for både det private, men også virksomheder, butikker og boligforeninger og sådan noget har vi også meget ved, hvor vi blandt andet har meget vedligeholdelse. Og andre beskæftiger sig mest med at komme ud og lægge fliser, alt det brolægningen. Hvor jeg så selv beskæftiger mig en hel del med inden for privathaverne og med nyanlæg og beplantning og sådan noget. Nu har der jo været mange haveprogrammer i fjernsynet. Kan I mærke det? Ja, altså vi kan da godt mærke, at folk bliver mere bevidste om, at haven det er også et sted, man skal have gjort noget ved, og man skal ikke bare lade stå til. Og især ude ved mange unge mennesker, kan man sige, der køber hus for første gang, de sætter hele huset i stand og bliver mere bevidst om, at udenomsarealerne, de skal også bare være i orden. Så det kan vi helt sikkert mærke. Hvad vil de så have, de unge mennesker? Ja, trenden den er nok lige for tiden, at de vil gerne have romantiske haver. Det skal være frodigt og blomsterrigt og grønt, og der skal være noget at kigge på hele året. Men samtidig skal der også helst være noget, der ikke kræver for meget tid. Så det kan være en svær kombination at lave nogle gange, men det kan godt lade sig gøre. Hvad lægger du så mærke til, når du kigger rundt i den her have? Jamen, det er jo egentlig mest, at den er ikke rigtig, haven er ikke delt rigtig op. Man kan se, at græsset det gror mere eller mindre bare ud i bedene. Og så er det lidt, at der er jo nogle gevaldigt store træer, som selvfølgelig skaber meget skygge i haven. Men det er selvfølgelig også godt at have nogle skyggepladser i haven. Det er godt at have nogle opholdssteder, hvor man både kan sidde i solen, men det er også rart at have nogle, hvor man kan sidde i skygge. Men en god idé her vil nok være at få fældet et par af de store træer. Fordi de står meget tæt over i hjørnet og har egentlig ikke den store funktion, nogen af dem. Men man skal også passe på med, når man går i gang med sådan noget, at man ikke får fældet det hele. For det er de store træer, der er med til at skabe hyggen i haven. Og så kan man sige, så har man ligesom taget det grove. Altså fået det væk, der skal væk. Og så kunne man jo begynde at etablere nogle nye bede ude i kanten, ud op mod hækken og rækværket. Og ligesom få sagt, jamen her er en afgrænsning, her går der et bed til. Og så har man græsset, der kommer ud foran. Og en god idé kunne være at etablere nogle surbundsbede med rhododendron, for eksempel. Hvor man kunne sætte noget forskellige bunddækkeplanter og forskellige surbundsplanter, så man kunne få nogle blomstringer også nede i haven her, for det er jo meget, det er meget bart. En god idé er egentlig også at passe på, at man ikke får for meget bar jord i haven, for det gør, at der kommer ukrudt. Det er en naturlig ting, at jorden skal være dækket til. Og en måde er for eksempel at gribe det an på, det er, hvis man nu har etableret nogle surbundsbede, jamen at få lagt noget barkflis henover. Ja. Da det både holder på fugten i bedet, men også så er man fri for at gå og hakke ukrudt, indtil planterne ligesom har lukket til. Mm.
Så. Du snakkede også om, at du skulle lave små stier eller en lille afgrænsning hernede. Ja, det kunne også være hyggeligt at få delt haven lidt op. At få nogle rum i. At få nogle lidt mere naturlige gangarealer ned igennem. Man kunne etablere en sti langs bedet og få lavet noget beplantning på den anden side af stien, så man ligesom får skabt et rum på den måde. Og man kan så få en hyggelig tur ned igennem haven, hvor det sådan bryder lidt, og så kan man, sådan, når man sådan kommer rundt om det næste hjørne, se, jamen, hvad kommer så. Og hvad så med den lille plæne her? Jamen, man kan jo sige, at det er jo ikke særlig praktisk at have en græsplæne i flere niveauer. Og slet ikke her, hvor der ikke er nogen form for rampe op til et andet plateau. Så der skal man hen og løfte græsplænemaskinen op for at slå det. Og plus, at det egentlig ikke er en plads, man bruger til noget, fordi at det bare er græs. Så en god idé, det var jo simpelthen at få skrællet græsset af heroppe på det her plateau. Og så få gjort det til enten en brugbar terrasse ved at få lagt noget belægning, så man kan have et bord og stol stående. Eller også at få det lavet som et slags bed, hvor man kan gå igennem, for eksempel ved hjælp af trædesten, så man kan komme op til terrassen længere. Hvad synes du så om rosenbedet her? Jamen, det er jo på sin vis fint. Det eneste, der bare er lidt synd, det er, at ved rosenbedet, der er der altid meget bare jord omkring, eller det ses oftest i hvert fald, hvor det kunne være en rigtig god idé at få noget form for bunddække ind imellem roserne. Dels for, at det ikke bare står et kedeligt bed resten over, når det ikke lige står i blomst. Man kunne for eksempel sætte forglemmereje, som så vil stå og blomstre tidligt forår, og så står de grønne blade nede i bunden af roserne bagefter. Så ser det ikke så kedeligt ud, og samtidig med, så har man ikke så meget, man skal gå og lure og hakke i. Og en anden god idé, det kan også være at få sat noget stedsegrønt ind imellem, f.eks. nogle buskbum eller sådan noget, sådan at når rosenperioden netop er færdig, at der så om vinteren kan stå noget grønt, sådan at det ikke bare står kedeligt. Men folk er jo meget vilde med at se jorden ned under deres roser. Ja, pudsigt nok, fordi folk de klager også over, at der er for meget at gå og lave ude i haven med at gå og lure og hakke og sådan noget. Og man kan sige, at det er jo en naturlig ting, at når der bare er jord, så kommer der ukrudt. Jorden skal dækkes til på en eller anden måde. Så det er bare om at komme til at sætte noget under roserne nu? Ja, nemlig. Og så var der noget med vores belægning her. Ja, altså... Den er jo ikke for god. Man kan jo se, der er mange forskellige niveauer i den her belægning. Nu taler vi godt nok kun centimeter, men det er jo en, man godt kan falde og snuble lidt over. Sådan lidt over det hele. Og det ser vi jo mange steder, vi kommer ud. Enten på grund af, at folk har været i gang selv og synes, at det var ikke noget problem at gribe det an. Eller også på grund af, at det simpelthen er så gamle belægninger, at der har ligget her i rigtig mange år. Og det er jo noget upraktisk at have sådan en belægning, fordi man kan ikke rigtig have bord og stole stående, uden at det hele det vipper hele tiden. Og er der børn, så er det også træls for dem, hvis de ikke kan cykle rundt eller løbe på rulleskøjter eller hvad de nu laver. Ikke? Så det er helt sikkert en god idé, at når man skal have anlagt ny belægning, at man får en professionel til at gribe det an, fordi der er utrolig meget gravearbejde i det. Det er vigtigt at få gravet langt ned, så man får et godt lag i brus, fordi det er sådan set underlaget, der gør, at fliserne kommer til at ligge ordentligt i det sidste ende. Så. Men hvor skal man egentlig begynde? Fordi nu skulle vi have ordnet noget både nede bagved og noget heroppe. Og... Hvad skal vi begynde med? Jamen en god idé, det er at begynde med at for eksempel at få en fagmand ud og kigge og få snakket igennem, hvad skal man have lavet her, og hvordan skal vi gribe det an? Og en god idé, det er sådan set at starte med at få lavet et idéoplæg, altså få lavet en tegning over, hvordan skal haven tage sig ud. Og så kan man jo ud fra det også sige, hvad prisniveau ligger vi i. Og så kan det være, at det er for dyrt at tage det hele på én gang. Så kan man dele den op i etaper ud fra tegningen, og så gribe den anden alt efter, hvad der er mest praktisk. Fordi nogle steder kan man selvfølgelig sige, at der vil man gerne have lavet en terrasse først, fordi det er det, man har mest brug for.
Men andre gange, der kan det også være mest praktisk at få startet ned i den bagerste ende, fordi at det kan være svært at komme til der, hvis man starter ude foran først. Man skulle nødt til at ødelægge det, man havde lavet en gang. Så. Her står vi så foran et færdigt projekt, og Susanne, hvad var der her før? Jamen, det var sådan set en meget lukket forhave. Der var et stort ligusterhæk hele vejen rundt, helt ude ved skæl. Og hækken var så begyndt at gå ud nogle steder, og det var så årsag til, at de synes nu skulle der ske noget nyt. Og så må man jo sige, at det er blevet noget anderledes resultat, fordi haven er jo blevet helt åben nu. Men man har forbrudt den der firkant, der har ligget i og med, at man havde hækken hele vejen rundt om grunden. Og så nu med belægningen, der har man ligesom fået kørt de buede linjer med ind i. Så. Hvad startede I med at lave? Jamen, vi startede jo med at få ryddet det hele. Anna har sagt, få gravet hækken op, så vi kunne komme ind og få skrællet græs af og få gravet ud til fliser, så vi kunne få noget grus i og få lagt belægningen. Og så få lavet trapper hen ved dørene. Og så al beplantningen tog vi så til sidst. Det er nyindkøbt det hele. Og der har vi ligesom prøvet at lægge lidt vægt på, i og med nu, når det er en forhave, at der er noget, der er grønt helt over rundt. Blandt andet ved hjælp af bunddække og lidt buskbum og lidt forskelligt. Men også lagt lidt vægt på, at der måtte godt være noget blomstring. Stort set også helt over rundt. Så der er sådan, at der er noget, der blomstrer på forskellige tidspunkter over. Hvor længe har I egentlig været om det her? Jamen, det har taget omkring 14 dage, altså 10 arbejdsdage eller sådan der omkring. Med at få lavet indkørsel og terrasse om bag ved, altså forhaven her. Så I har travlt lige for tiden. Hvor mange er I ansat inde i firmaet nu? Jamen, på nuværende tidspunkt, nu er vi jo højsæson, så der er vi oppe på 18. Susanne, har du også selv en have derhjemme? Ja, det har jeg. Så, nu er jeg jo selv her, både har en forhave, en baghave, og forhaven, det er jo som sagt husets visitkort, så den bliver pænt velholdt, men baghaven, det har nok lidt mere naturpræg. Ved spejderhytten på Tyrsbjergvej var der mange sjove aktiviteter ved midsommerfest. Her er det danske spejderkorps orkester, som går foran, mens vi går op til midsommerfest ved spejderhytten. Det er mig i den røde bluse. Her kommer bagtroppen med barnevogn og cykler. Nu er vi oppe på Tyrsbjerg, hvor de voksne sidder og snakker, og de spiser og sådan noget. Og der er flaget, som vi har været oppe og rejse. Og der er tombolaen, hvor man kan vinde nogle ting og blomster. Der er så en, der vinder nogle blomster der. Her er en dreng, som krydser fingre for, at han vinder noget. Og der er Emilie, Natasha og Simone. Natasha. Og så står min mor derovre bagved med en blå taske. Og det er så luftgyngen. Nu skal jeg bære det, hvis der er på en tur. Med de to skøre drenge, som snakker om alt muligt mærkeligt. Og det er Grisegården. Og det er så mig. Og Simone. Og Alexander og Emilie. Hej Christian, du lige kom op af sådan en grav der. Hvad er det for noget? Grisegården. Man skal finde en møtrik. Skal man finde den lille møtrik? Og hvad så, når man har fundet møtrikken? Hvad så? Så får man en slikpose. Var det ikke svært? Nej.
Og det er så Christine og alle mulige, der retter rundt og leger grise. Og så er det også sjovt, fordi man vinder en slikpose. Og det er så luftgyngen, hvor der er nogen, der skal op og prøve en tur. Bare den hold. Og det er så der, hvor man laver snobrød, hvor der ikke kommer særlig mange at lave snobrød. Og karusellen. Det er sjovt. Det er en karusel med en raft, som vi fældte sidste år, og med to ankre for at sikre, at den står så i træerne, den er spændt fast i, og ja. Hvor lang tid er man om at lave sådan en, Emil? En halv dag, cirka. Så I har lavet den i går? Ja, det har vi. Hvor mange var I om at lave den? Det var 6 stykker, tror jeg. Hvordan sætter man den så i gang? Man går så langt inden, som vi kan se der. Helt inden ved pælen helst, så skal der ikke så meget til at trække den i gang. Og så løber man bare rundt og rundt og rundt. Og så kører den. Er det hårdt? Ja, i det her varme vejr her, der er det. Den står jo lige i solen, så det er meget hårdt. Er det ikke lidt farligt? Nej, ikke hvis den er sikret ordentligt. Og så stopper man den bare selv igen? Nej, så kører den jo langsommere og langsommere. Så tager man bare fat. Og så stopper den bare. Så tager man fat i den, og så hænger man ind, og så stopper den. Og her har vi pattegrisen, som vi skal spise senere. Og her er svævebanen. Det ser sjovt ud. Og det er mundt fra køkken. Pandekagebaning. Og svævebanen igen, som går rigtig stærkt. Og øksekastning. Svævebanen igen, det går stærkt. Og klatring træer, som går rimelig højt op. Det må være farligt. Så de bare passe på, at de ikke falder ned. Og så hænger de en klokke op, som de skal ringe i, når de er nået op. Og her har vi så ham, der står og passer på, at de ikke falder ned. Og et snobrød, der er blevet lidt brændt. Og Christian og Bjarne. Det er så min venindes lillebror og hendes far. Og her er pattegrisen igen. Den ser god ud. Festen sluttede af med fællesspisning af helt stik pattegris. Det er sjovt at være spejder. SFO på Coop Skole har ikke åben hele sommerferien. Vi talte med lederen om hvorfor. Vi talte også med nogle af børnene om deres ferieplaner. Torben, kommer der børn her i Coop Skoles SFO igennem hele sommeren? Ikke gennem hele sommeren. Vi har ferielukket i ugerne 28, 29, 30. I ugerne 26, 27 og 31, der har vi åbent. Og der har vi så åbent fra 6 til 16, 45. Men kommer der nogle børn? Jamen det gør der. Altså, vi har jo sendt sæler ud til forældrene, hvor de har så besvaret, hvem der vil komme. Ikke? Og i den nye her uge for eksempel har der været omkring 90. Generelt gennem de dage, der er her. Og i næste uge, der har vi fået tilmelding på omkring 77. Og i den sidste uge af sommerferien, i uge 31, der ligger vi på omkring 54. Så jo, der kommer nogen. Jamen, hvad så med de tre uger, I holder fri? Eller hvad gør I egentlig? Holder I fri? Jamen, vi har ferielukket. Det har vi. Og det, der så er sket, det er den her ferielukken, der er kommet, har også, så vidt jeg ved, ramt daginstitutioner.
Det man så har vedtaget, det er, at der er en skole i et skoledistrikt, der har åben. Sidste år var vi en ferieinstitution, der havde åben hele sommeren, men i år der blev det så vedtaget, at vi skulle lukke os. Og så i vores distrikt er det kun Højstrupskolen, der har åben. Og de børn, som så egentlig har her fra Coop, som har brug for pasning i de uger 28-29-30, jamen de har så særskilt skulle tilmelde sig det der her feriepasning på Højstrupskolen. Men det har vist sig, at vi havde på et tidspunkt havde vi 2 eller 3 tilmeldinger. Men de trak sig så, da de hørte, at der kun var 2-3 børn. Og så havde de ikke specielt lyst til, at de skulle passes på en fremmed skole. Så der kommer faktisk ikke nogen fra Coop i de 3 uger på Højstrupskolen. Vi må lige høre, hvor mange er der egentlig normalt tilmeldt SFO? Fordi 90 børn og 70 børn, vi ved jo ikke, hvor mange der er, når I er fuldtallige. Nej, men der ligger vi på 250. Og hvad laver du så i din sommerferie? Jeg skal til Spanien. Vi skal køre bil. Hvad laver du så, imens din far og mor kører? Keder mig. Hvad skal I bo i? Lejlighed. Har du været ude og køre med din far og mor før sådan en lang tur? Ja. Hvor var det hen? Italien, Frankrig. Men når I er nået dernede, hvad så? Så tror jeg, det bliver sjovt. Du har været her en hel uge nu. Hvad laver du over i fritiden, når der er ferie? Så leger jeg med nogle ting. Og så tegner jeg. Og så nogle gange, så er jeg udenfor. Skal du på ferie? Ja. Hvor skal du hen? Jeg skal hen til Sverige. Hvordan kommer I til Sverige? Vi kører bil. Er der langt? Ja. Hvad laver du så i bilen, imens I kører? Så bliver jeg nødt til bare at sætte roligt. Er det ikke svært i så lang tid? Nej. Jeg skal på camping. I nærheden af... Ja, okay, husk på det. Jamen, det er i hvert fald i toppen af noget. I toppen af noget? Okay. Vi skal køre 30 km mere til, at vi er i Skagen. Hvad laver du så, når du er på camping? Vi går ned til stranden og går på legeplads. Og nogle gange skal vi ned til min mormor og morfar, for i den uge, der er de nede i Skagen. Der har de taget deres campingvogn ned. Hvad med dine fætre og kusiner? Har du sådan nogen? Ja, dem mødte jeg i... Jeg var hen ved min fætter i lørdags. Nej, jeg tror, det var i søndags. Ja, det var i lørdags. Den har vi dernede og holder fødselsdag. Jeg skal holde ferie på Hasmar Koloni. Kun for drenge. Hvad er det for noget? Det er sådan en koloni hvert år. Hvor der er mange drenge? Ja. Har du prøvet det før? Ja, det har jeg prøvet hvert år. Prøv lige at fortælle, hvad I laver dernede. Vi fisker efter krabber, og så bader vi også nogle gange. Og så kører vi i mooncar. Og kan vi også nogle gange finde på at lave huler. Er der også voksne med dernede? Ja. Laver de så alt maden, eller skal I selv hjælpe til? Nogle gange hjælper vi til. Hvor længe er du dernede ved Hasmar? 14 dage, 2 uger. Hvad laver du så i de andre uger? Jo, så har jeg tid til at lege sådan med mine venner. Er du også herovre i fritiden? Ja. Hvor skal du på ferie, Nikolaj? Til Silkeborg. Hvor er det henne? Det er op i Jylland. Ja. Hvad skal du derop? Ja, vi skal på camping og ligge der en hel uge i en hytte. Hytte? Ja. Hvorfor har I lige valgt Silkeborg? Det var det eneste sted, vi sådan kunne finde en plads. Nå. Hvad laver du så, når du er på camping? Vi går rundt og leger, og vi har købt et tennisspil, så vi kan spille med det. Men hvad skal du lave i de andre uger? Da jeg skal ud til min mormor. Jeg skal sove ude ved hende. Skal du ellers besøge nogen af din familie? Nej. Hvad synes du om, at det er helt slut at gå i fritiden? Jeg synes, det
er lidt trist. Jeg har fundet mig nogle gode venner som voksne. Hvad hvis du så lige går en tur herover og kommer til at stå her udenfor? Tror du så, du får lov at lege her? Ja, det kunne godt være. Og hvor skal du så på ferie hen, Cecilie? På Sjælland. Hvor er det hen? Det er i Gilleleje-Græsted. Har du været der før? Ja, jeg har boet i Gilleleje. Nå, hvad skal I så derover bo i? I min mor med morfors hus sammen med dem. Og så skal vi også til sølvbryllup, eller til bryllup. Nå, det er min. Det er moster og Jørgen. Nå. Og det glæder mig til. Ja, det kan jeg opstå. Så skal I være derover i en uge, eller hvad? Ja. Og hvad så mere? Så skal vi også holde bakkefest og havnefest. Også derover. Mm. Ja. Også i Gilleleje. Så skal vi hjem. Og så? Så skal vi over Storebælt. Ja. Så skal vi over på ferie. Ja. Hvor skal du hen på ferie? Min kone har besluttet, at jeg skal i arbejdslejr. Det er, hvor vi bor. For jeg skal udskifte rækværk, og jeg skal ordne have. Ej, jeg glæder mig til at hygge mig, fordi at, til hverdag der får jeg ikke lavet så meget hjemme. Så jeg skal lave lidt hjemme, men jeg har fået lov til, at vi kan tage på en måske for længe weekend. Så jeg håber, jeg kan få det opfyldt. Ellers skal jeg være hjemme, hygge mig og så bygge om hjemme. God ferie. Tak og lige mod. Så er udsendelsen ved at være slut. Husk, at TV Coops programoversigt, billeder og video fra denne udsendelse også kan ses på www.coopportalen.dk. Sankt Hans aften blev som lovet af forældreforeningen en flot og solrig aften. Et præcist hul i en regnfuld dag. Det blev en velbesøgt aften med Søren Thorsager og en våd bålstak, der måtte have hjælp af gasbrændere. Vi slutter af med billeder fra bålfesten og ønsker samtidig vores serie en rigtig god ferie med sol og sommer. Tak for i dag, og på gensyn til en ny udsendelse den 15. august. Søren Thorsager, giv ham en hånd. Mange tak. Men først vil jeg også starte med at sige tak for invitationen til at komme her i aften og være med til at fejre årets længste dag sammen med jer her i kor. Bålet, sangene, hyggen, Sankt Hans aften, det er de traditioner, som vi danskere har næsten helt for os selv. Og det er en tradition, som jeg i hvert fald personligt er rigtig glad for. I dag er der heldigvis ikke mange, der tror på trolde og hekse. Og der er forhåbentlig slet ikke nogen, der mener, at dem, der er lidt anderledes, skal brændes på bålet. Så skal vi ikke bare droppe traditionen af Sankt Hans aften. Er det ikke en forældre, lidt barbarisk tradition af festivalen den her aften? Det mener jeg ikke, det er. Jeg synes, det er en dejlig og en smuk tradition, at vi mødes her på årets længste dag, og sammen ser på himlen, nyder det danske vejr, så det jo selvfølgelig skal være en Sankt Hans aften, og vi synger sammen, mens vi betragter flammerne i bålet. Men udover at nyde bålet, hinanden og den smukke aften, ja, så kan vi også bruge aftenen til at tænke lidt over, hvor vores tids hekse de findes. Ha' en rigtig god Sankt Hans aften, nyd sommeren, og husk at bidrage der, hvor I kan, til at vi alle sammen får skabt et bedre samfund. Tak for ordet. Vi synger din lov over vej, over gade. Vi kranser dit navn, når vor høst er i lade. Men den skønneste krans bliver dog ensamte hans. Den er bunden af sommerens hjerte, så varme, så glade. Men den skønneste krans